I denne video skal vi tale om en amortisationsplan, og det er en oversigt over ens lån. Og man har nogle begreber, man skal have med. Det er hovedstol, det er vores A0-værdi, altså hvad man låner nede i banken. Og man har en rente, den skal man altid huske at skrive i decimaltal, det er 7%. Og vi har antal terminer, det vil sige, det er over 20 terminer. Vores ydelse har vi beregnet ved hjælp af denne her formel. Og når vi har de her ting, så kan vi sådan set lave en oversigt over lånet. Og vi skal have terminerne på først. Første termin, anden termin, og det gider man ikke fortsætte med ind til 20. Så jeg markerer to rækker, og så kan Excel selv finde ud af, at der er en imellem. Og så kan jeg faktisk kopiere hele vejen derned, og så får jeg de 20. Når jeg skal over og lave renten herover, så ved vi jo, at rente det er jo de procenterne gange, hvad vi skylder. Så vi laver et lig med, og så tager vi de 50.000 gange, og så kan jeg gå op og tage renten her. Og så skal den jo låses fast, så den kan kopieres med derned, fordi det her, den her B3 må ikke flyttes, fordi så er der problemer. Og det kan vi gøre ved at trykke Alt F4 eller Command-T på Mac, og så har vi låst den, og så kan vi køre formlen dernedad. Og vi trykker lige F4 der, og så trykker vi Enter. Så har vi den, og så kan den kopieres. En lettere måde vil være, at hvis jeg går ind og navngiver den celle herop, så jeg går herop og kalder denne her celle for rente i stedet for. Og så kan jeg gå herned, og så kan jeg sige lig med denne her gange, og så skriver jeg simpelthen rente. Og så får jeg de 3500. Prøv at lægge mærke til, denne her celle hedder rente, og så kan jeg bare skrive rente overalt. Afdrag, det er ydelsen minus renten, altså hvor meget man sætter ind, og hvor meget der bliver tilskrevet i gælden. Så jeg tager ydelsen og siger minus renten og trykker enter. Så kan jeg se, hvor meget der bliver afdraget på det lån. Og hvad vi så skylder efter første termin, det må jo være, hvad vi skyldte. Primo minus vores afdrag, så jeg siger lige med primo minus vores afdrag, og så står vi med en gæld efter første termin, der er de der 1219 kroner mindre. Det her beløb er jo så primo restgæld ved anden termin, altså stiller jeg mig herover og siger lige med, og så vælger jeg det her beløb. Og så har jeg faktisk mulighed for at begynde at kopiere hernedad. Så jeg gør simpelthen det, at jeg kopierer denne her ned til 20 terminer. Og da der står 0 herover, så bliver der 0 her, men vi skal kopiere det hele herned, før det regner hele arket. Og så tager vi denne her, så tager vi renterne, kopierer hele vejen ned. Vi tager denne her og kopierer. Og først, når vi kopierer denne her, så får vi det hele med ned. Og så skulle det gerne give tæt på 0 hernede. Grunden til, at den ikke giver 0 hernede, det er, fordi der simpelthen er flere decimaler med i det her beløb. På denne her måde har vi sådan set en amortisationsplan, og hvis jeg vil godt se, hvor meget jeg skylder efter 13 terminer, så går jeg ind her, og efter 13 terminer, der har jeg denne her restgæld. Så det er, hvordan man laver en amortisationsplan i Excel.